Jamen, velkommen til, vores næsten åbne og næsten nye museum. Der var planlagt en officiel åbning af det tyske museum i Sønderborg til flere millioner kroner i forbindelse med genforeningen 2020. Men pandemien satte en stopper for dette arrangement. Alternativet blev så en begrænset åbning med indbudte gæster lørdag den 7. august 2020. Et par dage før var DK Syd sammen med den øvrige presse inviteret til en rundvisning på det nye Deutsche Museum Nordschleswig. DK Syd fik en kort orientering om bygningernes historie og projektet med den nye tilbygning af Bund Deutscher Nordschleswigers generalsekretær Uwe Jessen. Vi som tysk mindretal, jamen vi kom ikke for. Vi var ikke så meget i de offentlige museer, men vi ville selvfølgelig også gerne vise lidt om vores historie. Og så dannede man en forening og startede midt i 80'erne op på Ringrevej, om på vores børnehave, med en lille udstilling. Det var meget overskueligt, men der blev ved med at komme ting ind, og det har så udviklet sig til, at vi senere engang i 90'erne flyttede med ind i den her bygning, den gamle bygning, hvor det tyske bibliotek, vi har jo 5 filialer, den ene lå her, og der har man så boet på første og anden sal, indtil vi lukkede her for et lille års tid siden. Og så var der jo den mulighed, at vores bibliotek og kunstskolen og det danske bibliotek flyttede sammen ned i Multikulturhuset her i Sønderborg. Og det gjorde så muligheden, så nu stod vi med en bygning, der var halvtom, og vi begyndte så at overveje, hvad skal vi så lave? 2020, grænsedragningsjubilæet, vores 100 års fødselsdag nærmede sig, så hvad gør vi? Og vi gik så i gang og ville analysere. Vi har også, det skal jeg ærligt indrømme, vi har undersøgt, skulle vi finde en anden bygning i Sønderborg, skulle vi finde en helt anden by. Vi har spurgt andre om nogle etages bygninger var ledige, eller om noget man kunne bruge. Men vi valgte så i sidste ende at blive her. Og den bygning, der står inde ved siden af, det er den gamle hovedbygning og iskælder administrationsbygning for X. Ja, det kan godt være, det ikke er hovedbygning. Min museumsleder, han ryster allerede på hovedet. Ja, det gør. Men det er i hvert fald den bygning, der stod meget centralt placeret foran det gamle eksportbryggeri. Der, hvor Føtex ligger nu, der var eksportbryggeri til så langt mange år var det faktisk slet ikke siden. Vi har så valgt at hyre en arkitekt. Det blev tegnestuen Mejeriet i Haderslev. Og de kom med nogle skitser, som vi godt kunne lide. Og som vi snakkede om lige før, så er det jo allerede været... Det er jo et byemne i øjeblikket. Er det nu godt løst med noget helt nyt til noget helt gammelt? Og vi valgte bevidst, at det skulle være nyt mod noget gammelt. Også symbolisk. Det nye mindretal er et gammelt, eller er et andet, end det var for 100 år siden. Og derfor har vi valgt at gøre det på den her måde, sådan at det er synligt. Som dem, der kommer fra Sønderborg, ved også, at der har været en masse gestrup. En masse træer, og man har næsten ikke kunne se vores biblioteksfilial. Bygningen ligger frit nu, man kan se den. Og det er også lidt det image, vi også godt vil have, at jamen, vi vil gerne være synlige. Vi vil gerne have, at folk kommer ind. Vi vil gerne invitere folk til at komme ind. Vi har så i et lille års tid bygget på den bygning derinde og bygget den her til. Bygningen derinde er, bortset fra kælderen, hvor der skal museets arkiv skal ind, er totalt renoveret. Ovenpå, hvis vi starter, eller vi går jo igennem bygningen bagefter, men der er 2 etager med udstillinger, og så er der et storrumskontor og 2 kontorer allerøverst til medarbejderne. Og over i den her bygning, der har vi foyeren, som også kan bruges til arrangementer. Når I kommer ned og ser den nu, så mangler der en udstillingsinstallation, men det er fordi, vi har indvielsen på fredag. Så den har vi ikke bygget op endnu. Men ellers er der det her mødelokale med den altan, og så er der en biograf og et ekstra særudstillingslokale inde på første sal i den her bygning. Projektet er
en voldsom by af en af slagsen. Jeg plejer at sige, at det er det største projekt, det tyske mindretal har bygget, siden vi har bygget vores gymnasie i 60'erne i Aabenraa. Projektet har en volumen på lige knap 30 millioner kroner, og dem har vi stort set, nej ikke stort set, men 80% har vi hentet hjem ved eksterne fonde og offentlige myndigheder, private. Og jeg kan da bare lige nævne nogle stykker. Der er kommet 9 millioner kroner fra den tyske stat, Bundesministerium des Innern. Der er kommet 5 millioner fra den danske stat, det er fra Kulturministeriet. Og 300.000 euro fra Slesvig-Holsten. Og så er der kommet 4 millioner, det er vi meget stolte af, fra Danfoss, Bittner Mads Clausen-fondet her i byen. Hvor meget selv? 4 millioner kroner. Og har jeg glemt nogle store? Det er vel de største. Så er der masser af andre mindre fonde, privatpersoner, der har givet noget. Sådan at vi nærmer os de 30 millioner, men vi kommer også med egne midler til det. Ja, det er byggeriet. Jeg tror ikke, der er så meget mere om fakta, jeg vil sige. Og jeg vil holde sådan en tidsplan stort set, eller der var jo egentlig meningen, der skulle have været noget til genforeningen. Ja, det skulle have været åbnet den 11. juli, ja. Hvor festlighederne på Dybbøl også skulle have været, og der skulle hendes majestæt dronning og forbundspræsident Steinmeier have indvidet det her som en del af det arrangement. Jeg har da fået forhåndstilsagn om, at de begge vil komme næste år og besøge huset. Ja. Fordi de skal jo alligevel på Dybbøl en dag i juni næste år. Mm. Og ja, ellers har vi fuldstændig holdt tidsplanen. Vi blev lidt large her på det sidste, så da det ikke skulle være færdigt den 11. eller vi havde egentlig den 3. juli, tror jeg, som afleveringsdato. Så der er nogle enkelte håndværkere, der lige løber rundt endnu, men det er vores egen skyld. Havde vi banket med i bordet, havde det også været færdigt, men vi vil hellere have, at det bliver helt ordentligt, end at det skulle være færdigt. Hvordan kommer indvielsen til at foregå? Var det på fredag, for eksempel? Jo. Hvordan kommer den så til at foregå? På fredag vil det være sådan, at døren åbner 13.30, og så kl. 14 vil der være et program, hvor efter en velkomst vil der være taler ved vores formand for mindretallet, Henrik Jørgensen, og for museumsforeningsformand Else Friis. Og derefter taler Bernd Fabricius, han er mindretalskomiteret for forbundsregeringen. Han taler, ja, altså vi har sponsorerne til at tale, og han taler så for de tyske midler, kan man sige. Kulturminister Joy Mogensen taler for Danmark. Jeg har glemt at nævne Erik Lauritsen. Sønderborg Kommune har også givet 200.000. BHJ-fonden taler ikke, men har også givet noget af de lokale. Så taler kulturminister Karin Prien fra Slesvig-Holsten. Og ja, Bittner Mads Clausen, fonden, de er desværre forhindret i at tale, fordi de er på grund af ferie. Og så vil der være en virtuel rundvisning på grund af corona. Vi har optaget en film, hvor Hauke fører gennem museet. Vi kan være ca. 65 nede i foyeren. I kan se opstillingen, og hvis der er nogen, der rører ved stolene, så får jeg med mig bestilt, for de står præcis i corona-afstand med de folk, der skal sidde på dem. Jeg har lige byttet om på Kleinschmidt og så Anker. Nå ja, hun kommer slet ikke. så den viser vi på storskærmen, den film. Og i øvrigt, så sidder der jo de andre 100 gæster, sidder over i vores skoles gymnastiksal, der sidder de ved kaffebord. Fordi vi simpelthen ikke kan være flere her på grund af corona. Corona, jeg synes, det er faktisk smart løst, der har de tænkt lidt. Det er faktisk løst, hvordan de 70 er, for vi har jo touchscreens alle vegne. Det er jo, skal man jo have i dag. Og for at vi ikke skal gå og tørre efter hver enkelt af jer der, så får alle gæster ved indgangen af de 70 får udleveret en pen, som man kan bruge, ligesom man kan købe den derhjemme. Og så skal han aflevere den igen ved udgangen, og så ved vi altid, når der er 70 på tur, så er der 70 mand i museet. Hvordan er det med jeres tidsperiode? Er det fra de slesvigske krige og frem, eller hvordan? Der er en lille intro fra første slesvigske krig, ser jeg som lidt dernede. Og så er det ellers fra, ja, og lidt 1864, altså 1864 er det også, men så er det ellers det første
rum, hvor vi koncentrerer os mere om det er fra afstemningen. Ja, jeg har hørt, det er på søndag. 10-16. Jamen, det kan jeg faktisk godt fortælle dig. Mandag 10-16. Onsdag, eller nu kan jeg sige det, mandag, onsdag, fredag, lørdag, søndag er det 10-16. Torsdag er det 10-18. Som andre ord, der lukker det om tirsdagen. Og det er sommeråbningstiderne. Og nu ser vi lige, hvordan det går, men vi har planer om, at vi holder lidt mere lukket om vinteren. Der er jo ikke tonsvis af turister. Så. Men I har ikke bagkant på sommeråbningen endnu, som sådan? Altså, hvornår I ændrer åbningstider? Vi har en, men ikke, den melder vi ud, når det er så vidt. Ja, ja. Når det begynder at holde op. For det er også noget andet, og det vil jeg gerne, det glemte jeg at sige før, da jeg sagde storrumskontor til medarbejdere. Vi har to ting dertil. For det første har vi under den her bygning bygget et helt nyt arkiv, rullearkiv. Og det er, der er vores arkiv, som, altså mindretalsarkiv, det er flyttet fra Aabenraa, og vores forskningsafdeling er flyttet med herhen, sådan at vi sådan set har lavet et historiens hus. Så den medarbejder er flyttet med. Og derudover, ham har vi haft ansat i, altså den stilling har vi haft i mange år. Haukes stilling, den er først blevet en fuldtidsstilling i 15. Indtil da var det 10-12 timer om ugen, og derudover en masse frivillige. Derfor er der deroppe, det ser ud som om vi har en masse mennesker ansat. Det har vi ikke. Vi har 6 skrivebord op, men det er alt sammen frivillige. Vi har en helt korps af frivillige, der arkiverer, der registrerer, der laver rundvisninger. Alt sammen frivilligt, fordi de brænder for det. Og uden det kunne vi slet ikke gøre det. Men når det så er sagt, så er det selvfølgelig ikke en udfordring, for det har vi jo valgt. Men altså vores driftsbudget er der et helt andet, end det var for halvanden år siden. Men okay, altså jeg mener, det er rent faktisk kun være 2 faste stillinger i huset. Ja. Ja, indtil nu. Og så det skal vi jo lige se, hvordan det går, for vi er da begyndt at kigge på, hvem... Eller, men du sagde, det var Hauge på fuld tid, og så hvem var... Og så ham arkivlederen. Okay. Ja. Altså, deltid. Som de siger på tysk, flachware, altså papirarkivet. Ja, ja. Det koster noget at komme ind her? Ja, det gør det. Det koster 60 kroner at komme ind. Og så vi har sammenlignet med, hvad der er sådan rundt omkring, og lagt os i den lave ende. Fordi vi vil jo også gerne have folk kommer ind. Det er jo det er også et kommunikationssted, hvor vi gerne vil kommunikere om os. Så derfor har vi valgt 60, men børn under 18 er gratis. Og så koster rundvisninger noget, alt efter om det er weekend eller hverdag. For medlemmer af det tyske mindretal er det gratis indtil forløbet. Er det også halv pris, så I kommer op og går på prisen, når den her... Hvad er det, halv pris for kulturinstitutionen? Den er over? Eller? Den er over, og vi var jo ikke åbne, da den trådte i kraft. Nej. Så det... Det tror jeg. Det slutter også på lørdag. Ja, jeg tror også, det slutter på lørdag, nemlig når tredje fase, åbningsfase er lukket. Jeg tror, 60 kroner nærmest er halv pris. Ja. Men altså, hvis du kigger Trapholdt, det er selvfølgelig en anden udstilling, men jeg tror, de tager 160 kroner. Det koster det også, hvis du skal. Museumsleder Hauge Greller tog pressen med på en rundvisning til alle lokalerne. Museet er bestemt et besøg værd med alle de moderne forklarende udstillinger. Hele konceptet er jo faktisk, eller den røde tråd igennem udstillingen er faktisk identitet, fordi det er alt afgørende, om man føler sig tysk eller dansk i området. Altså det er jo det, medlemmer af det tyske mindretal skulle beslutte sig faktisk på et eller andet tidspunkt, om de vil være en del af det tyske mindretal eller ej. Og derfor beskæftiger vi os hele tiden med identitetet i sig selv. Og det har vi været her i rummet, altså det vil være en hele væggen vil sådan set være en stor projektion med 4 personer, som fortæller faktisk en lille historie. Ikke noget højt politisk, men faktisk nogle små historier faktisk fra deres hverdag. Og kære mange hjem, rigtig fint, som vi har her, det er faktisk en af vores medlemmer fra skoleforeningen, som skulle tage en kære med, fordi hun har haft fødselsdag,
og så bestilte hun bare hjem til lavkagehuset faktisk. Og hun tænkte slet ikke på, men den var selvfølgelig dekoreret med Dannebrogsflag. Og så skulle hun faktisk ind på kontoret og tage med, og så tænkte nej, det kan ikke være rigtigt det her. Altså, at jeg har en kage med fyldt med Dannebrogsflag og det hele. Og så stod hun faktisk på parkeringspladsen og pilte Dannebrogsflagene af. Og det er bare sådan nogle små historier faktisk, som faktisk viser forskellen faktisk, om man nu føler sig tilknyttet til det ene eller det andet. Og som sagt, det er sådan set identitet, det er, hvad det bærer hele udstillingen igennem. Her prøver vi faktisk at give en overblik hen over grænsestriden, altså striden om grænsen, hvordan grænsen mellem det danske og tyske skulle ligge hen. Og det starter jo sådan set her omkring 1848 med Treårskrigen. Der har vi nogle fine genstande lånt ned fra Kiel her, og så stopper det sådan set jo efter 2. verdenskrig. Der har man jo stadigvæk diskussioner om grænsen måske skulle flyttes ned til Ejderen. Og det har vi så tydeligt gjort med de to plakater. Altså det er sådan hele spektrum, som vi har. Og selvfølgelig er det så lidt om 1864 og den tyske tid, så har vi den første verdenskrig med, fordi det er jo forudsætning på, at der kommer en folkeafstemning i 1920. Så blev der selvfølgelig også lidt diskussion om grænsen op til 2. verdenskrig og besættelsen af Danmark. Det har vi også lidt med her. Og det er sådan så bare en overblik, der er besøgende for, at vi okay, hvor befinder vi os historisk hen. Vi har noget om Dannevirkebevægelsen, Deutscher Ausschuss, om Tietje-linjen, om Clausen-linjen. Alle de der klassiske fortællinger har vi selvfølgelig med. Her på skærmene ved de der stemmeurner, der har vi sådan nogle spørgsmål. Til enhver stemmeurne er der 5 spørgsmål, som man kan gå igennem. Så man så bare trykker herpå, så får man for eksempel en spørgsmål om isiden, om den er tilknyttet til det tyske eller danske. Og så trykker man selvfølgelig dansk, hvis man er historisk korrekt. Og hvis man så trykker det hele igennem, bare lynhurtigt, så det behøver sig at være rigtigt, det her, hvor jeg trykker. Ja. Og så kan man se, så lyser selve stemmeuren faktisk op i en bestemt farve. Og det skulle jo være sådan, at det kommer senere et kort med afstemningsresultaterne på dette skærm her. Og alle de, hvor der har været en dansk flertal, der er kortet faktisk blåt. Og der, hvor der har været en tysk flertal, der er den rødt. Og de der farver har også taget fra den der kort. Og hvis den lyser rødt op her, så er det faktisk sådan, at den der vejfinger, eller den der område her, den skulle gerne være tysk. Hvis man, altså, det kommer lidt an på, hvordan man har svar på de spørgsmål, som befinder sig på skærmen her. På skærmen der, hvor kortet vil være, der vil det faktisk også være en mulighed til at gå ind og kigge om, hvordan de enkelte kommuner har stemt dengang. Altså hvordan om Hulbøl ved vestkysten, syd for højre, om den har haft en tysk eller en dansk flertal. Der kan man så gå ind og kigge, okay, altså den har været tysk eller dansk. Men nu snakker du jo om, at Tønder havde flertal. Ja. Sønderborg havde også lidt flertal. Men hvor langt går vi op? Ja, vi havde cirka grænsen ved Haderslev. Hvor var der flere? Ja. Jamen altså, vi har Åbenrå har haft også en tysk flertal, for eksempel. Det er det nordligste? Det er sådan set det nordligste. Ja. Vi har Vojens, tror jeg faktisk. Og Løgum Kloster, måske? Løgum Kloster, ja. Og så Løgum op nord for Løgum Kloster. De har også haft en tysk flertal. Ja, okay. Ja. Men det er nogle enkelte kommuner, altså det hele området rundt omkring har så været dansk. Lige en ting til bygningen herinde, kan I også se. Her er jo et eksempel på, hvad museumsfolk overhovedet ikke kan lide. De kan jo ikke lide lys. De er lidt lyssky. De vil jo gerne indrette deres rum. Derfor kan I se her, at vi har godt nok sat helt nye vinduer i og renoveret den ejendom udefra, men så har vi så sat plader på igen, men også bevidst vist det, sådan at vi kunne lukke rummene. Og ikke alle steder, der er brug for lys, der skal man gerne kunne styre det. De var selvfølgelig ikke glade for den grænsedragning i 1920. Og de prøvede så faktisk, og de prøvede på at flytte grænsen igen. Altså, det var der senere, han blev til Slesvigs parti. De gik jo direkte ind fra august 1920. I deres forløbige partiprogram stod det faktisk, at grænsen skal flyttes igen. Hvorhen? Det var så en anden spørgsmål. Men der kan man faktisk se en tydelig forbindelse, fordi
det store tyske ønske, altså fra hvad tyske mindretal var, at flytte grænsen igen. Og hvis man har sådan et stort derude, så prøver man faktisk at få nogle stærke samarbejdspartnere. Og dem så man så i nazisterne i 1933. Så i dag, at jeg kigger på nazismen i 30'erne, så er det klart, altså så kan vi jo hurtigt dømme det og alt det, fordi altså, ja, det, vi ved så, hvad der skete senere. Men i 30'erne var det faktisk noget modernt noget. Altså det var en moderne fortælling, og hvis man kigger på Olympiaden i 36 i Berlin, altså ja, det var, altså det var, danskerne var også begejstret for det. Og selvfølgelig også det tyske mindretal, også med baggrund selvfølgelig, at man ville flytte grænsen igen. Altså det var jo en stor emne. Hvis I måske kommer lige her i hjørnet. Vi har den der vareflyer fra Folketingsvalget 39 fra ja, Slesvigs Parti, bedre sagt NSDAP Nord Slesvig, hvor det blev vist, okay, nu blev det østligt blevet en del af Tyskland, og så delte den andre bømme og mere end alt det, og så forventede man helt klart, okay, nu hvis vi får et stærkt valgresultat fra Slesvigs Parti, eller fra NSDAP Nord Slesvig, så får vi faktisk også resultaten af, at Nord Slesvig vil blive en del af Tyskland igen. Og det er sådan nogle ting, som går ind. Og I kan også se, så har man faktisk taget rigtig mange ting af, ja, hvad den der bevægelse, den nazistiske bevægelse, har man taget til sig her i Nordslesvig med de små legetøjsfigurer der, og Mutterkreuz og alt muligt, så det har man taget til sig. Ja. Tunnelen ved siden af museet blev kunstnerisk udformet af kunstkonsulent fra Bund Deutscher Nordschleswiger Jana Sorkus og hendes assistenter med temaet 1920 på venstre side og 2020 på højre side. Jeg synes, det har været sjovt. Nu er vi kun mig og Timo i dag, men ellers de sidste dage har der været rigtig, rigtig mange medhjælpere, rigtig mange frivillige, hvilket jo har været sindssygt sejt at se, at der er så mange, der er interesseret og der er villige til at hjælpe. Og så har det jo også været sjovt at male og udleve sig lidt kreativt. Hvor lang tid har det taget jer at male? Nej, det var næsten en uge. Det er min ferieuge egentlig, men jeg har begyndt at rense det onsdag. Med en højtrykrenser var det hele, og så var det en dag at male det hvidt. Og derefter, ja, det kommer lidt an på, hvor hurtigt man er, men ja, det tog bare flere dage med masser af mennesker. Det var noget med, at tidligere var det jo graffiti på, ikke også? Ja, der var graffiti på, men jeg synes, det var kun gammel graffiti, så der var ikke noget nyt. Og så tænker jeg, okay, jeg har renset det, og et eller andet så lidt bedre ud, efter man har renset det, men det var ikke noget nyt, og så tænker jeg, okay, det må gerne finde en anden sted. Ja, det jeg tænker på, det er, hvis det er nogle gamle, der har lavet graffiti, så kan det være, at de ikke gider at male det over en gang til. Nej, det synes jeg ikke. Det håber jeg ikke, de gør. Nej, man skal jo være bedre, hvis man maler noget. Ja. Og der findes jo også andre.